Vi er her på Hjerm Skole i dag. Og jeg hedder Mathias. Og vi skal måle en 5-mandsmål med en lineal og en lommeregner. Først tager vi overliggeren, og så tager vi sidestolperne. Og så kan vi gøre det. Det er 30, 60, 90, 120, 150 og 10. Det er 150. Så 160 er overliggeren. Så 30, 60, 90, 90, 8, det er 98, 98 og 160. Ja, så skal vi gange 160 med 98 for at se arealet, altså centimeterne. Det er centimeter på et tremandsmål her. Det er 15.680. Og så skal vi lige have omkredsen. Først tager vi 160 og plusser 160. Og det er lige med 320. Så tager vi 300. Så gør vi sådan her. Så gør vi 98 plus 98. Det er 196. Og så tager vi 320. 3, 2, 0. Plus 199. 516 centimeter er der i omkreds. 15.680 er der i areal.